Så er vi nået til den sidste video i vores CSS-kursus. Og du spørger dig, måske dig selv nu, jamen hvad skal jeg lave nu? Hvad skal jeg lære nu, og kan jeg egentlig lave min egen hjemmeside nu? Svaret er, at du kan faktisk lave din egen hjemmeside nu. Du har lært de ting, der skal til her i HTML og CSS-kurset, som skal til for at, at, at lave din egen simple hjemmeside. Du kan lave en hjemmeside med tekst og billeder og en navigationsbar strukturer og alt sådan nogle ting. Så du kan faktisk lave en, en, en ganske simpel hjemmeside med det, du har lært indtil nu. Det eneste, du skal bruge, det er et webhotel og et domæne, og så kan du egentlig få den hjemmeside live på nettet. Herunder den her video, der har vi lavet et par links til et par webhoteller, som vi anbefaler, som vi selv har prøvet af, og som vi kan stå for. Så dem kan du eventuelt tjekke ud, hvis du godt kunne tænke dig at, at få en hjemmeside live hvis du allerede selv her i løbet af det her kursus har siddet og prøvet nogle ting af og måske lavet din egen lille test hjemmeside de webhoteller vi anbefaler, de er gode begynder webhoteller så det skulle være til at finde ud af hvis det ikke står helt klart for dig, jamen, hvordan får du din hjemmeside live på nettet så kommer der en video efter den her, som beskriver lidt mere detaljen Hvordan du får din hjemmeside live, hvordan du køber webhotel og hvad du så skal gøre Så den kan du eventuelt se hvis du føler at du er klar til at få en hjemmeside live øh, Og godt kunne tænke dig at se øh, hvordan den egentlig ser ud og, og måske vise den til, til, til nogen som du kender Hvis du ikke helt føler at du er klar til at få en hjemmeside live Og du måske godt kunne tænke dig at lære lidt flere ting inden at du kaster dig ud i det Jamen øh, så er det jo et oplagt valg at prøve at kigge på vores kursus om CSS3 du kan også kigge på vores kursus om HTML5. Øh, CSS3 og HTML5, jamen det er meget det samme som CSS og HTML. Det er bare nogle udvidelser til det. Så det er bare nogle nye egenskaber, nogle nye tags, øh, nogle nye elementer og nogle nye muligheder inden for HTML og CSS. Og det vil gøre, at du, du bare har nogle flere muligheder, og du, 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 kan nogle lidt flere øh, du kan have lidt flere tricks, kan man sige, øh, inden for HTML og CSS. Så det vil være en naturlig vej at gå, hvis du gerne vil lære en lille smule mere. Hvis du gerne vil gå steppet videre jamen, så kan du enten kigge på Server Side eller clientside. Clientside det er sprog som JavaScript og jQuery, og det er sådan nogle, det er nogle ting som der kan give dig noget interaktivitet på din hjemmeside. Det kan være en knap, du, øh, en besøgende trykker på, og så kommer der en pop-up frem eller øh, ja, det kan, det kan være mange forskellige ting. I hvert fald noget som der giver noget interaktivitet på din hjemmeside. Der er det jQuery og JavaScript, øh, JavaScript du skal have fat i. Hvis man kigger på server side, jamen så er det sådan nogle sprog som PHP og MySQL og PHP og MySQL, jamen det kan du lave sms-systemer med, du kan lave login-systemer du kan lave kommentarsystemer du kan lave en kontaktformular, som rent faktisk sender en e-mail til dig, når der er nogen der kontakter dig så er det PHP og MySQL du skal kigge på øhm, det er egentlig op til dig selv hvad du har mest lyst til, jeg vil ikke skulle sige hvad, hvad der giver mest mening det kommer an på hvad, hvad du godt kunne tænke dig at lave og hvad dit mål der er en helt tredje mulighed, det er at kaste sig ud i et CMS-system. Et CMS-system, laver, det laver egentlig meget af det hårde arbejde for dig, i og med at du ikke selv skal have kode tingene. Et CMS-system, som vi har et rigtig godt kursus til her på Nemboermæring, det er WordPress. Og WordPress, det er faktisk kode i PHP og MySQL. Øhm, nu har du så lært CSS og HTML, og det gør så, at du selv kan, kan tilpasse en del ting, når du laver din hjemmeside med WordPress for eksempel. Så hvis du gerne vil springe PHP og mig My, over, altså alt det her med at lave CMS og brugerregistrering og brugersystemer og alt sådan noget, alt det der ligger sådan bag ved en hjemmeside, hele motoren, jamen så kan du installere WordPress, og så kan du sidde og bruge HTML og CSS til at, at tilpasse udseendet på din hjemmeside. Så der er altså rigtig mange muligheder herfra, og det er jo egentlig næsten kun fantasien, der sætter grænser. Jeg vil tage af for nu, og ønsker dig alt held og lykke med dine fremtidige hjemmesideprojekter.